Ja, så kom der sgu lyd på, så siger vi godmorgen her fra Bornholmerslottet, mine damer og herrer. Og velkommen til Airport City. Som sagt, så har vi holdt op med at bruge penge på det her spil. Det gider vi ikke mere. Vi får alt for lidt ud af det. Og for eksempel at købe for en måneds premium. Så det gider vi ikke. Så vi hygger bare med det her spil her. Vi har fået et lille teknisk problem. Vi har ikke nogen smøger. Og der kommer først penge igen på fredag. Så øv. Men det går sgu nok. Er det ikke sådan, man siger? Men et eller andet sted, så er det også ligesom, at det her spil, det er blevet lidt sjovere. Når man pludselig ikke skal betale så mange penge. Og glemmer at spise. Jeg har 4 poser pølser endnu. Så ingen problemer. Det går sgu nok. Jeg overvejer at flytte fra Danmark, det må jeg indrømme. Det blev pludselig en kraftig overvejelse. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal stille op med de her 70 år, jeg nu er nået. Det er sgu svært at sige. Vi er kommet på Twitch, er vi, som prinsesse Toben. Meget sjovt. Det tror jeg vil bruge DJ prinsesse Toben. Så kører bussen. Så vi er næsten ved at være klar. Skal vi lige afprøve, om det kan lykkes det her med den her lyd her. Så vi laver lige en lille video her på 3 minutter eller 4 minutter, 5, og sætter den på YouTube, hvis nogen gider at se den. Lige nu er det vigtigt at få styr på lyden. Og så skal jeg bruge 1000 kroner til noget, hvad hedder det, noget Koda-agtigt et eller andet. Det er en licens. Så det er planen, mine damer og herrer. Jeg skal lige ind på et eller andet tidspunkt og spørge min AI'er, hvad det er for noget med den der Koda-licens. Det finder vi nok snart ud af, måske. Vi har lavet en deadline for vores prinsesse Toben Slotsradio. Og det er, at den skulle meget gerne starte i hvert fald senest 1. marts. Nu kan I se, det sker, fordi jeg ikke har premium. Jeg synes, det er for dårligt. At der sidder nogle røvhuller og styrer det her stadigvæk, selvom man har betalt så mange penge på det.
Det har jeg altså. Altså hver eneste gang du skal betale, for premium, så er det 246 kroner. Så det må jeg indrømme, har jeg ikke råd til, og når man så pludselig holder op med at spise i 2 dage, fordi man ikke har råd til, fordi man skal bruge penge på det her spil her, så er man altså nødt til at lave lidt om på det. Så det har jeg så gjort. Meget mod min vilje, må jeg indrømme, fordi jeg havde nået meget længere, hvis jeg havde betalt for mit ophold her inde i Airport City. Men sådan er det. Så vi gider under ingen omstændigheder at betale en skid mere på det her spil her. Nu kører vi det bare som ren hyggespil. Og så er vi som sagt jo meget tæt på at lave radio. Vi har fået i hvert fald inde på Twitch. Så det må vi se på. Men vi mangler vores lydmand, han sidder i Spanien. Så what the fuck. Det har vi ikke været så heldige med. Vi har i det hele taget aldrig været særlig heldige med at finde venner. Men vi har et par stykker lige i øjeblikket. Så det er okay. Jeg tror, det er nok det her. 7 minutter. Så det var bare lige en lille spreder her. Hej hej.